Den sang hedder Hold Masken. Morten og Naja, vi er jo rimelig vant til at grine med jer og se jer grine af hinanden. Og netop det, det skal vi gøre nu. Vi skal dele os op i to hold, og det bliver drenge og et pigehold, så Morten og Bubba, I er på samme team. Yes! Nej, nej, vi har et rent pigehold herover. Ja, som taber! Nej, det er til publikum. Hvem vinder i dag? Hvem vinder? Se, det er en stor dyst. Et spørgsmål om, hvorvidt drengene eller pigerne er bedst. Det, der kommer til at ske, det er, der kommer et tæppe ned mellem os. Så er det altså holdenes opgave at få de andre til at grine. Forstået. Vi har to runder. Får man de andre til at grine, så får man et point. Godt, så går vi i kassen, du og jeg. Så skal vi tjekke hernede. Hvad skal vi have? Den her. Ja, skal vi tage den? Kan du bide dig i læberne? Jo, det er faktisk en god taktik. Ja, så man ikke overhovedet griner. Så sjovt bliver det nok heller ikke. Nej, nej. Så er vi klar. Tænk mig rigtig kedeligt. Jeg føler allerede, vi taber. 3, 2, 1. Det var vildt. Prøv lige at se en stærk mand, vi har fået ind. Prøv lige at se et billede. Okay. Det går i gang. Den her. Åh, oh, nej. Hvorfor griner de allerede? Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Ja, sådan her. Kan vi lytte os? Hvad er det, der den sker? Den har jeg godt nice. Den skal lige have på. Du skal altså have den her på. Det er så fint. Må jeg se dit pokerfjæs? Så kører det. Det er så godt. Så godt. Så er vi klar. 3, 2, 1, løft. Okay, så går du i gang. Så giver du mig bare tape på. Er jeg rigtig pæn nu? Lad os bare tisse på. Okay. Det tager noget tid, det der. De forbereder det store. Så er vi klar? Ja. 3, 2, 1, løft. Nej, og så har du tape på. Nej. Det er mig. Ej, hvor er det ulækker. Det var bare vand. Nej, det var det nemlig ikke. Nu har han 2-1 til os. Ja. Sådan, også, det går godt med bierne. Prøv, vi skal ned med gardinet. Jeg har sidste chance. Det er i orden. Ej, og skal vi se, om vi kan få det her af, Naja. Ja. Ja. Nu vinder vi. Så skal jeg sige, hvis det går ondt, ikke? Nu har vi den syge sten i. Det her, det bliver så godt. Så godt. Hvad laver I, drenge? Nå, ikke noget. Nå, I laver simpelthen ikke. Nå. Hvorfor taler de? Ja, de taler anderledes. De gør et eller andet med deres mund nu. Ja, ja. Er I ved at være klar derom? Nej. Sig mig, hvad er det, I laver? I laver den bedste overraskelse i verden. Okay. Nu synes jeg, der bliver helt stille. Ja. Er I okay? Nej. Vi er taget. Jeg er fuldstændig smurt ind i tis herovre, så det ville være rigtig dejligt, hvis I ville skynde jer lidt. Hvis I kan se på publikum, det er rimelig langt ude, det de har gang i. Nej. Altså, hvad foregår der? Så er vi klar. Ikke grin. 3, 2, 1. Værsgo. Ej, shit. Okay. Hold kæft, hvor ser I langt ud. I fik jeres point. Det vil altså sige, at stillingen blev uafgjort. Det var bare os. Hvad ser I da? Det var bare os. Stillingen blev 2-2, men sådan leger man altså. Hold masken.